give them up for KME. Alone without you by my side. Jeg hedder Serine, og jeg synger. I den her uge der, er der fordybelsesuge, hvor at vi blandt andet skal fordybe os i matematik, men også noget musikalt, som for eksempel, jeg har været klaver, så jeg skal fordybe mig i klaver, og jeg har ikke rigtig spillet før, så det er sådan. To find somebody, I'll find somebody. Jeg føler ligesom, de andre de bedre end mig af en eller anden grund, men det er vel bare sådan noget, vi alle sammen har, sådan vi lidt har det alle sammen. Jeg hedder Nikolaj, jeg spiller guitar. Jeg spiller guitar i cirka 2 år. Har sunget meget en del også, og så har jeg prøvet kræfter med noget trommer i et års tid. I den her uge, der har vi fordybelsesuge, og der er vi på nogle forskellige hold. Og der har jeg så valgt mig på klaver for begyndere, fordi jeg altid godt har kunne tænke mig at spille klaver. Jamen altså, jeg er vokset op med Bamse. Min far, han er kæmpe Bamse-fan. Og så jeg har altid gået derhjemme og hørt Flemming Bamse i hjørnet. Til en fyr, der var for fræk. Men jeg fik så mange klø, jeg har siden holdt mig væk. Jeg er ret nervøs for den koncert, vi skal spille, fordi jeg ved det ikke. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg er kommet igennem med at spille en sang uden at lave en fejl, men altså, sådan skal det vel være. Ja, altså vi holder, hvad man kan sige, en lille intim koncert inden for klaver for begynderholdet, hvor det handler om, at vi ligesom spiller for hinanden, ligesom for at prøve grænsen af, og vi har jo siddet og øvet os rigtig meget hele dagen. Og så ligesom for at prøve, kan man det her under pres? Altså ligesom få at komme over den grænse. Hvis klappen skulle gå ned, så jeg ved det ikke. Jeg tror bare, jeg vil forsøge at så måske starte forfra. Og hvis jeg slet ikke kan, så må jeg vel bare vente og så prøve igen lidt senere. Why'd you leave me? Jamen altså, udfordringen ved det er jo, at man ikke ved noget om det, sådan rigtigt. Man bliver jo bare smidt ind i noget, som man ikke er vant til. Kan jeg ikke sige, hvad det er? Jo! Give them up for KME. Der er ikke blevet